statsministeren er gået af. Alligevel fortsætter demonstrationerne i Island. Nu tyder det på, at Island er det land, der er mest berørt i en international sag om skattely. We need to change this. This is what I hope for here. God aften. Over 600 navne på islændinge fremgår af de såkaldte Panama-papirer om skuffeselskaber oprettet gennem advokatfirmaet Mossack Fonseca. Selskaber, som ofte bliver brugt til at gemme penge af vejen for at undgå skat. Island er dermed det land i verden, hvor flest er involveret i sagen om skattely, set i forhold til indbyggertal. Det er 6. dag i træk, folk møder op til demonstrationer, og selvom statsministeren Gunnlaugsson har trukket sig, kræver demonstranterne valg omgående. I den nuværende regering er der fortsat 2 andre ministre, hvis navne er dukket op i de såkaldte Panama-papirer. We want them to go. We want election now. We want to vote for ourselves. Og i dag kom det altså frem, at over 600 islændinge bliver forbundet til selskaber i skattely. Og blandt dem finder man en tidligere chef for Islands Nationalbank, flere fremtrædende erhvervsfolk og en redaktør for et af Islands førende nyhedsmedier. It's a lot, and it's only from one company in total, so I guess we have a lot more than 600, and it's a disgrace. I think it shows how deeply corruption really goes. Hvis jeg skal betale skat, hvorfor skal de ikke gøre det? Det skal vi alle sammen jo. Og lige nu er der stadig demonstration i Reykjavik, hvor min kollega Lisbeth Sunge med. Jeg tror, man kan høre det i baggrunden. Hvor meget ved vi egentlig om de nye afsløringer, vi hører om i dag? Ja, vi ved, at der er tale om 600 personer, der er tilknyttet omkring 800 selskaber. Men det er meget få konkrete navne, der er sluppet ud. Et af dem er Finnur Ingolfsson, som altså er den her tidligere leder af Centralbanken. Men det er meget opsigtsvækkende, fordi han er også næstformand i Fremskridtspartiet, altså et af regeringspartierne. Og det vækker stor utilfredshed, at der er endnu et medlem af det her parti, der indgår i Panama-papirerne. Han selv siger, at der ikke er foregået noget ulovligt. Ja, Lisbeth, vi har jo set nogle mange dage med demonstrationer. Hvor stor opbakning har de her demonstranter, vi kan høre i baggrunden, mere generelt i Island? Ja, der har faktisk også været flere af dem, end der står nu. Den seneste måling viser, at det er 2 ud af 3 islændinge, der er utilfredse med den nye regering, og slet ikke har nogen tillid til den her regering. Men der er stor forskel, når vi taler om land og by, og derfor tog vi altså op for at tale med nogle af dem, der faktisk støtter regeringen 4 timer fra hovedstaden nordpå. Vi følger vejen her væk fra Reykjavik, gennem landskaber af lava og sneklædte bjerge, helt op nordpå for at finde de folk, der tager varmt imod den nye regering. Første mand, vi møder i Söderkrókur, fortæller, at her går stemmerne særligt til et parti. Først og fremmest Framsókn. Men den pensionerede mekaniker er ikke så snaksalig, og han sender os videre til byens naturlige samlingspunkt, det lokale supermarked. Have you ever voted for Framsóknarflokk? Yeah. Yes, I have. I live here. Framsókn and Sjálvstæðisflokkur, this is the best we can have here in Iceland. Heroppe nordpå har dobbelt så mange som i hovedstaden tillid til regeringen. No, we are not like this is coffee house people is living in Reykjavik because here is ocean and fish and we think maybe different. Den lille havneby er i høj grad afhængig af sin fiskefabrik, og derfor har der traditionelt været stor opbakning til for eksempel Fremskridtspartiet, der står for bedre vilkår til fiskeriet. Men følger vi med ind i det lille supermarked, er der ikke enighed om, at statsministeren burde være gået af. He pay a skat of this money and what did he do wrong? Nothing. If everybody have been doing what he did, okay, then the country will be destroyed. Og på gangen med rengøringsmidler finder vi folk, der gerne vasker tavlen ren. He's leaving, and I think that's enough. And I think the government have to go on. Men det er altså også ordene fra en mand, hvis farfar, far og søn stemmer på Fremskridtspartiet, mens han selv er lokalpolitiker fra samme parti. But how can you trust the party after what happened? I mean, we don't know about everything. I mean, it's everywhere in the world. But if the government are stable and they are doing
well for the people and so on. And that's the main point, I think. Uanset hvordan man gør regnskabet op, så synes land og by på alle måder at befinde sig langt fra hinanden. Og så tilbage til byen igen, Lisbeth Zung. Som vi kan høre, så er der jo altså demonstrationer, som vi kan høre bag dig. Men der er altså også, men der er jo altså også opbakning til regeringen, som du har fortalt. Hvordan kan det være, at der er den her splittelse i forhold til opfattelsen af regeringen? Ja, det man skal huske på i alt den her virak, det er altså ikke særlig mange år siden, at Island var i en dyb finansiel krise. Og trods alt, så har den her regering leveret vækst og leveret en lavere arbejdsløshed. Og det er der altså mange, der mener, at det er nok til, at man fortsat vil støtte dem, mens andre slet ikke kan tilgive det, der er sket den sidste uge.